bruger en indre nisse i os alle sammen. Det er bare ikke altid, den gør noget væsen af sig. Carl Jul er trænet til at vække indre nisser. Carls Jul er tilsat 99% koncentreret jul. Det er derfor, den kan få nissen frem i en væg. Se selv. Vær med i Carls konkurrence om en julefrokost for 16 personer. Skrab på bagsiden af Carls jul, duft til bagetiketten, og skriv så de fire juledufte ud for de rigtige numre på et postkort, og send det til Carlsberg. Du kan også deltage på www.carlsberg.dk.